Hej Freja, og ja, det her det er så min mindevideo til dig. Den er næsten 12, og du ligger først ned og sover lige nu. Så jeg skal bede til, at jeg ikke vil være der. Først vil jeg sige tak for et godt år. Det har været en fornøjelse at lære dig at kende. Og det er en fornøjelse, at du vil være venner med mig. Jeg vil også gerne sige tak til dig, fordi at du har hængt ud sammen med mig. Og du har set gyser sammen med mig. Og alt muligt. Tusind tak for den weekend, vi lige har tilbragt sammen. Det har været skide sjovt. Jeg håber, at du vil... Og så håber jeg, at du vil få et pisse godt næste år. Få lige så mange gode venner, som du har fået i år. Og jeg håber, at vi stadig holder kontakten, og at vi ses i sommerferien. Og så håber jeg, at vi altid kan besøge hinanden. Snakke sammen. Og jeg håber, at bare fordi jeg skal et andet sted hen, at vi stadig kan snakke sammen og mødes og sådan noget. Ja, så vil jeg så også ønske dig et godt liv i fremtiden. Det er meget vigtigt. Og så vil jeg ønske, at du altid holder fast i, hvad du mener. For det synes jeg, det er det bedste med dig. Det er, at du altid siger, hvad du mener. Og det synes jeg, det er meget vigtigt. Og så vil jeg også gerne sige, og så vil jeg sige tak, fordi at du vil, at du nogle gange vil nogle sindssyge ting sammen med mig. Og hvad fanden det er for noget, jeg finder på. Og så vil du nogle gange sige, ja, det synes jeg virkelig godt nok, det er vildt. Og så vil jeg også gerne sige tak for vores lille natteudflugter. Det tror jeg godt, du forstår, hvad jeg mener. Og så vil jeg gerne sige tusind tak for alt. For alt, hvad vi har lavet. Alle de gode minder. Alle de gode stunder, vi har haft sammen. Hvert minut til dig, når jeg siger det. Så vil jeg også gerne sige tusind tak, fordi at du er sådan en god ven. Og jeg håber bare så meget, at det går der rigtig godt næste år. Og det er jo fede kammerater, vi får. Yeah. Men anyways, så har jeg en konklusion til at sige, at det er god sommerferie fra jer, og jeg håber, at vi ses i hvert fald. Går i stå på sin line i et sanseløst sæk.